Her strikker jeg 4 masker op, som jeg skal bruge til kanten, til I-cord-kanten. 1, 2, 3 og 4. Så strikker jeg først de 3 ret. Den fjerde maske strikker jeg drejet ret sammen med den første, jeg har på arbejdet. Og så sætter jeg de 4 tilbage på venstre pind. Så trækker jeg min strikketråd hen og strikker de første 3 ret. Og nu skal jeg strikke 2 drejet sammen. Så for at det bliver rigtig pænt herinde på mit arbejde, så går jeg lige ind og starter med at dreje masken, der sidder herinde på arbejdet. Og så strikker jeg dem drejet ret. Og så sætter jeg 4 tilbage igen. Trækker min tråd bagved. Strikker 3. Ordner lige masken, så den sidder drejet. Og strikker dem drejet ret. Nu er jeg ved at være henne ved slutningen. Jeg har en maske tilbage af det strikkede. Sætter de 4 tilbage på venstre pind. Strikker 2 ret. Begynder at lukke af. Strikker 1 til. Og så de sidste 2 drejet ret. Og så lukker jeg den sidste af og trækker tråden igennem. Nu er jeg færdig med min I-cord kant som aflukning.